Rikke Friland, Malene Torp, Malene Ryge, Julie Frank og Anne Oddershed skal holde sig klar. Værsgo og rid. Jeg ved det ikke. Og det var en fejlfri runde i 57-9-3. Så er det Rikke Friland, Amalie og Kjova på banen. Værsgo og rid. Rytteren, der skal holde sig klar, Rikke Rasmussen, Maria Bay Hansen, Karoline Petersen, Isabella, Alicia, Cecilie og Josefine. Hvis der kun er en med 0, så skal 4 med at ride om de andre placeringer. Det ved jeg, det der er udfra. Men der er også flere 0. Det ved du kun ikke. Jamen, der er flere 0. Ja, det ved jeg godt. Og de kan kun ikke noget. Jo, resten får 0 først. Jo, dobbelt 0. Det er da Og det var en fejlfri runde, så nu er der 2, der skal i omspringning indtil videre. Om at blive distriktsmester for kategori 1 2008. Kjova, værsgo og rid. Rikke skal holde sig klar, og derefter sidste rytter er Alicia Fleron. Jeg begynder at køre rundt på de høstede marker, ikke? Det er det. Ja. Vi kommer. Gør I ikke? Ja. Det er jo det, jeg får ikke. Træning, det er altså ikke så meget spørgsmål om, at det er 7 og 4, så er der ud af det. Du bliver også ikke var det jo altså en dag for. Så fik vi en fejlfri rytter her i omspringningen. Det var Amalie. 27-3-7 var tiden. Man må komme i morgen og få lidt mere tid. Nu. Hun havde ligget lige på kanten der. Tillykke, Amalie! Tak! Det var fint, skat. Tak. Jeg skal ned i den anden ende med ellers. Se senere. Og der gælder selvfølgelig samme regler her, at når I har fået jeres præmier, så er der først æresrunde for alle, og derefter får Amalie en alene, og så er der givet frit løb til at give hende brugsred.
Nummer 1 og distriktsmester for kategori 1 2008 her i distrikt 2, det blev Amalie Bartram og Kiowa 006 fra Nordsjællands Sportsrideklub, den eneste, der red en fejlfri omspringning. Tillykke, Malle. Tak. Tillykke. Nå, nej, det filmer mig ikke. Ej. Amalie får selvfølgelig det samme, som de andre vinder har fået. Æresdækken, æresbånd, almindelig rosette, salgstakette og koldekoncepter. Line, vi kan gå ind og tage Alicias. Line, Jeg skal bare lige... nej, det kan du godt bagefter. Andenpladsen går til Alicia Fleron og Nørlunds Pokémon. 4 fejl i omspringningen i tiden 27.99. De starter så med os på Nordsjællands Sportsrideklub. Kom, Line. Line, kom. Nej, kig op. Ja, nu skal vi lige have rosetten på. Kom, Amalie. Smid til fotografen. Og tredjepladsen, Karoline Kjeldstrup, Skovsbo Morning Gift fra Helsinge Rideklub. 8 fejl i omspringningen i tiden 28.37. Nå, vi gemmer et til, når du bliver våd. Det er det sjove billede. Ja, det er sjove billede. Fjerdepladsen, Rikke Rasmussen og Fritz Maestro fra Slangerup Lynge Rideklub. 8 fejl i tiden 33.50. Femtepladsen, det går til Cecilie Rej og Beauty fra Nordsjællands Sportsrideklub. Med 4 fejl efter de 2 hovedrunder i den bedste sammenlagte tid, 106.66. Færdig. Sille. Nummer 6, det blev så Isabella Helene Hesselhed, Skovsbo Moni. Også med 4 fejl efter begge runder, tiden sammenlagt 107.17. Starter fra Capacity Show Jumping Center. Syvendepladsen, Niklas Lønge Nielsen og Indiana Rose, også fra Capacity. Også 4 fejl, tiden var 109.40. Og 8. og sidst placeret, Liv Lauritsen og Lady Inn fra Nordsjællands Sportsrideklub, også med 4 fejl, samlet tid 110.54. Jeg siger tillykke til jer alle sammen, og vil gerne bede om en æresrunde højere. Først en for jer alle sammen, og så får Amalie en alene. Så er det så, jeg begynder at nævne dem, vi skal sige farvel til. Alicia Fleron og Pokémon, Karoline Kjeldstrup Morning Gift, Rikke Fritz Maestro, Cecilie Beauty, Isabella Mooney, Niklas Indiana Rose og Liv og Lady Inn. Og så er det Amalie får en omgang helt for sig selv.
Nå, Malke, du skal din bukser af. Hold. Ikke fint. Mor. Mor. Hold. Ja, undskyld, det var sådan en taxi. Jeg tror, Malke gør det. Jeg tror, der er begge årene skal. Ja. Jeg siger tak på vegne af Helsinge Rideklub til alle, der har deltaget i dag. Der er selvfølgelig en, der skal nå at have buksevand. Men derudover så vil banen blive gjort klar til i morgen. Og for rytterne, der rider heroppe, gælder selvfølgelig samme regler, som der har gældt hele dagen. Der er ikke heste heroppe. Vi håber at se jer alle sammen igen i morgen, hvor der startes kl. 8.00. Der er hende! Der er hende!